Nytårsaften. En aften, hvor vi ser frem mod året, der kommer. En aften, hvor vi ser tilbage og reflekterer over det forgangne år. Eller måske en dag over et helt liv. En aften, hvor vi lukker endnu et kapitel i en bog og begynder på et nyt. En aften, hvor vi lover os selv at tage skeen i den anden hånd. En aften, hvor vi skimter lys for enden af tunnelen. Det er herrens år 2010. Ja, det har i sandhed været et herrens år for mange derude. 3 års økonomisk tilbagegang er noget, der kan mærkes på pengepunkten. Der tales ikke længere om friværdi rundt omkring middagsbordet i Danmark. Der tales om krise og gæld. De fleste har i Norge en meget stram økonomi. Ja, for mange er det endt så galt, at de helt har sluppet tøjlerne og hoppet på en masse dumsmarte kontantlån for at opretholde en livsstil, de slet ikke har råd til. Men til de af jer, hvor alt synes håbløst, vil jeg sige én ting. Håbet er lysegrønt. Så giv det en chance. Lad det spire. For I er ikke alene. Der er flere, der følger jer. Og det er helt på det rene. De har det ligesom jer. Hvad er det, man ønsker sig som et voksen menneske i dagens Danmark? Det være sig, om man er familiemor, singlefar, ja, eller bare single. Det er albuerum. Det er frihed. Ja, for friheden, den flyver som svalen i det blå. Ja. Men frihed som menneske, som individ, hænger uløseligt sammen med økonomisk frihed. Og første skridt på vejen mod frihed er et klart og et enkelt økonomisk overblik. Og løsningen ligger faktisk lige for. Så tro på det. For hvem ved? Måske kan vi finde noget at bruge hinanden til. Og med disse ord ønsker jeg alle et rigtig godt nytår. Gud bevare Danmark.